Hej. For nylig har vi fået en ny regering. Og i den her omgang, så har vi fået en regering bestående af Konservative, Venstre og Liberal Alliance. Og som liberal person, så må man jo sige, at det er det bedste, vi kan forvente fra de danske politikere, som der er sket nu her. De har også skrevet et regeringsgrundlag, og det her regeringsgrundlag har nogle af oppositionen, de har kigget på det. Og jeg har taget en enkelt udtalelse ud fra Nicolai Wammen, som kommenterer på det her regeringsgrundlag. Han siger: "Det ser ud som om det mere er et liberalistisk festskrift på 86 sider, end det er, hvad Danmark har brug for." Og det gjorde mig jo vældig optimistisk at tænke, så skal jeg da prøve at kigge lidt på det her regeringsgrundlag, hvis det er et liberalistisk festskrift, så vil jeg kunne lide det. Men det tog mig ikke lang tid ind i regeringsgrundlaget for at finde ud af, at det var altså ikke noget liberalistisk festskrift, vi havde med at gøre her. Hurtigt så blev jeg min sædvanlige kyniske selv og kunne se, at det her, det er ikke liberalistisk. Jeg kan prøve at tage nogle eksempler ud for noget af det, som de skrev i regeringsgrundlaget. De skrev for eksempel: "Vi skal have et sundhedsvæsen i verdensklasse. Regeringens udgangspunkt er, at et godt sundhedsvæsen og en værdig ældrepleje er kernen i vores velfærdssamfund." Men vi er jo nummer 34 på WHO's liste over sundhedsvæsener. Og så vidt jeg forstår og har informeret, så bliver de ældre nærmere opbevaret end plejet på plejehjemmene. Så der er i hvert fald noget at arbejde med for den nye regering. Det næste er, at de har et mål om at føre en politik, der fører til 55-60.000, der kommer i arbejde, og en vækst på 80 milliarder. Og det lyder jo sådan set ret godt. Men hvis vi lige ser lidt på det i forhold til, hvad trenden den har været de sidste 3 år, og jeg forventer, at den her regering består i 3 år, og grundlaget det dækker de næste 3 år, som regeringen den er i regeringen. Så hvis man går til 3 år tilbage, fra 2012 og til 15, og så ser vi, hvordan gik udviklingen med de her 2 tal så i den periode? Jamen der kan man så se, at BNP den steg med 80 milliarder, som er nøjagtigt det samme, som regeringsgrundlaget lægger op til. Det vil sige, det er en status quo på væksten i hvert fald. Så skriver de også, hvis man kigger tilbage inde på Danmarks Statistik, der kan man se, at der er ca. 40.000, der er kommet i arbejde fra 2012 til 2015. Så det vil sige, at vi kan forvente en stigning på antallet af mennesker, der er i arbejde, med ca. 20.000 over en 3-årig periode. Det lægger sådan ligesom en fornemmelse af, okay, hvor ambitiøst er det her så lige, i forhold til, hvad vi egentlig burde forvente med de her tal. Så kommer der også nogle andre små ting ud af regeringsgrundlaget. Jeg kan prøve at tage et eksempel frem med, at de reviderede pædagogiske læreplaner udgør et vigtigt fundament for dagtilbudene i Danmark. Og de skal være med til at højne kvaliteten i dagtilbudene. Men børnehaver og dagtilbud har formentlig mere brug for at være frie til at følge kundernes ønsker, og kunderne frie til at vælge, hvor mange penge de vil bruge på børnehaver og dagtilbud. Det må være den liberalistiske måde at se det på. Så den sidste her, det er den sjoveste, hvis jeg selv skal sige det. Der står i regeringsgrundlaget: "Flere alvorlige sager har svækket borgernes tillid til skatteforvaltningen. Samtidig har skatteforvaltningen væsentlige strukturelle udfordringer. Det kan hverken regeringen, borgere eller virksomheder leve med. Vi vil derfor frem mod 2020 investere massivt i blandt andet flere medarbejdere og nyt IT i skattevæsenet." Det lyder ikke ret liberalt at øge skattevæsenets størrelse, at sætte flere mennesker til at arbejde for skattevæsenet for at indkræve penge fra borgerne, flere i den offentlige sektor og flere hovedrystende IT-investeringer i det offentlige. Det er ikke noget med liberalisme at gøre. Ikke efter min mening. I regeringsgrundlaget er der også en post, hvor der står, at de forventer en vækst i det offentlige forbrug på 0,3% hver år i perioden. Og så er der lidt floskler om noget småpilleri ved skatten i bunden og skatten i toppen, men der er ikke en ord, der bliver brugt på at nævne, at vi har enormt høje afgifter på de basale livsnødvendigheder i Danmark, som vand, varme, mad, elektricitet. Det bliver ikke pillet ved. Det næste det er, at de nævner ikke ret meget konkret om, andet end nogle få gloser om, hvordan de vil gribe vores store problemer
i vores socialvæsen op. Hvordan de vil få flere mennesker ud på arbejdsmarkedet og sørge for at finde ud af, hvordan kan de mennesker så gøre det så godt som muligt for at hjælpe andre i markedsøkonomien. Det må være den liberale grundtanke, men der er ikke noget nævnt af det i regeringsgrundlaget. Så når jeg læser regeringsgrundlaget og lige tænker på, hvordan jeg forstår liberalismen, så er det klart for mig, at Nicolai Wammen han er kun ude på at få det til at lyde som om, at regeringen det er de her vanvittige liberale, som prøver at gøre noget, der er dårligt for Danmark. Men i stedet for, så har vi brug for Socialdemokratiet til at gøre noget, som Danmark det er ved at leve i fremtiden også. Nicolai Wammen han er bare ude på at få de her små floskler, som regeringen har skrevet i regeringsgrundlaget, til at lyde som om, at det er højt og dygtigt statsmandskab, der vil sørge for, at liberale grundprincipper bliver indført i regeringsførelsen. Men man behøver ikke at se ret meget af, hvad regeringen den har gjort indtil videre, enten den har udvidet ministerierne til 22, og inklusiv en offentlig innovationsminister. Det næste, de har gjort, det er at forhøje partistøtten med 40%. Næppe heller noget liberalistisk udgangspunkt. Nicolai Wammen han er ude på at få det til at lyde vanvittigt, det de er i gang med. Og i virkeligheden så skjuler det bare, hvad vi tror om regeringsgrundlaget. For regeringsgrundlaget er efter min mening et socialdemokratisk regeringsgrundlag, der viderefører alle de dårlige ting, som velfærdsstaten har indført gennem årene. Men jeg fik alligevel en idé, fordi Nicolai Wammen har fat i noget. Hvordan ville et liberalistisk festskrift egentlig se ud? Hvordan ville et regeringsgrundlag tage sig ud, hvis man var ægte liberal, og man brugte grundprincipperne hele vejen igennem? Så det har jeg tænkt på, at det vil jeg prøve at gøre. Bare for at prøve at udfordre tankegangen. Det næste, jeg vil sige nu her, det er, at jeg vil lige referere til, at jeg har skrevet en lille artikel, som nærmere går ind i de her punkter. Den kan du se under min video. Der kan du læse, hvis du har mod på at læse mere om det, jeg kommer ind på i videoen nu her. Hvis du har fulgt med i mine videoer, så er du nok klar over, at det, som jeg præsenterer, det er ikke mainstream, og det er ikke politisk korrekt. Jeg præsenterer derimod de liberalistiske synspunkter, råt for usødet. Det er en ægte vare, du får her hos mig. Så derfor kan det blive meget mærkeligt for dig at sidde og se på den her video, og der vil nok være nogle elementer af det, jeg siger om lidt, som vil få dig til at ryste på hovedet og synes, det er helt vanvittigt. Men du kan bare spole videre, hvis du synes, jeg begynder at vrøvle noget, der ikke til at lyde høre på. Du kan også bare slukke. Men hvis du har lyst og mod på det, så prøv at lytte på, hvad jeg siger, og se, om der er noget, du kan bruge til noget, og noget, der giver mening for dig. Nu vil jeg så prøve lige at kort ridse op, hvad liberalismen den egentlig går ud på, hvad jeg forstår ved liberalismen. Når man hører Nicolai Wammens udtalelse, så kan man godt få en tvivl om, er der overhovedet nogen forståelse af, hvad liberalismen egentlig er. Så for lige at få det på plads, så tager jeg lige de 4 punkter, som liberalismen den bygger på. Nummer 1, det er ejendomsrettens ukrænkelighed. Nummer 2, det er lighed for loven for alle borgere i samfundet. Nummer 3, det er fred i samfundet og imellem landene. Og nummer 4, det er selvfølgelig markedsøkonomien, det frie marked til at koordinere arbejdsdelingen og til de frivillige udvekslinger imellem borgerne. Så med de 4 pointer i baghovedet, så vil jeg nu gennemgå det, som jeg tror, et regeringsgrundlag, der var et liberalistisk festskrift, hvordan det ville lyde. Bare på kort form, ikke fuldstændig uddybende. Jeg har ikke alle detaljerne med. Der vil være nogen, der er uenige og siger, at det siger liberalismen ikke, og John Stuart Mill siger det der, men jeg vil sige, at Molinari siger det der, Det er sådan en kondenseret, hurtig version af, hvad jeg tror, man ville skrive i det her regeringsgrundlag. Så prøv at lytte med. Nu bliver det lidt sjovt. Den danske velfærdsstat har fejlet. I årenes løb er resultaterne af de store politiske programmer blevet værre og værre. Derfor er det på høje tid at gøre op med velfærdsstaten og indse, at det sociale eksperiment har fejlet. Nu er det på høje tid at sadle om og genopbygge, hvad der i mellemtiden er blevet ødelagt. På det sociale område er skaderne massive. I generationer har det været muligt at leve andre folks penge på passiv forsørgelse. Den langvarige ledighed den fører til et menneske i stilstand. Skaden for samfundet, det er, at man mister respekten for at klare sig selv.
Man mister muligheden for at være et godt eksempel for sine børn og for at gøre sit bedste for at finde en plads i arbejdsdelingen i samfundet. Disse problemer skal civilsamfundet tage hånd om fremover, sådan samfundet igen det kan skabe fundamentet for en sund arbejdsmoral, som der er bæredygtig på lang sigt. Velfærdsstaten den har også ødelagt opsparingen i samfundet. Frem for at spare op til egen alderdom, så er pensionssystemet bygget på et pyramidespil, hvor du satser på, at dem, der kommer efter dig, de bliver beskattet, så du kan få et forbrug i fremtiden. Det øger dit forbrug her og nu, i håbet om, at der er nogle andre, der betaler for dig i fremtiden. I stedet for at spare op og gøre sådan, at du er sikker på, at der er noget til dig, når du bliver gammel, så opfordrer velfærdsstatens pensionssystem til, at du skal forlade dig på andre og håbe på, at andre de kan give dig det forbrug, du vil have i fremtiden. Genopretningen af opsparingen af samfundet, det er en høj prioritet, og det er nødvendigt at gøre borgeren ansvarlig for at lægge til side til egne behov. På arbejdsmarkedet der har velfærdsstaten taget magten. Den har ladet fagforeningerne gøre, hvad de har lyst til, sådan at de på det her område har taget magten og har fået lov til at gøre noget mod andre, som der ville være ulovlige i andre sammenhænge. Det lykkes fagforeningerne at få ordensmagten til at se den anden vej, når de overtræder loven, der gælder alle os andre. Det er nødvendigt at holde fagforeningerne ansvarlige for, hvad de går og gør, og det er nødvendigt at få ordensmagten til at opretholde lov og orden, så fagforeningerne ikke med voldelige demonstrationer kan forstyrre lov og orden uden for de virksomheder, hvor de er i konflikt med. Det skal være op til den enkelte at organisere sig frit i fredelige organisationer for at skabe juridiske kontrakter, for at skabe bedre muligheder for at få hjælp og støtte, vejledning og kurser. Det skal der selvfølgelig være plads til i det her samfund. Det er bare vigtigt at huske på, at lovene gælder fagforeningerne, som de gælder alle andre. Og lov og orden, det skal opretholdes, også selvom der er arbejdskonflikt. Pengesystemet i dag, det er et statsbestyret pengesystem, som hvor politikerne de har givet bankerne særlige privilegier. Det er i dag lovligt for bankerne at skabe nye penge, når de låner ud. Det er ikke i overensstemmelse med de liberale grundprincipper, at man beskytter bank med centralbank og lovgivning. Det er en vigtig mission at adskille bank og stat, ligesom det for århundreder siden var vigtigt for de liberale at adskille kirke og stat. Fremover vil pengesystemet blive baseret på markedspenge. Det betyder, at vi skal over på guldstandarden og have 100% reserver i vores banker. De kan kun låne penge ud, hvis de har en kontrakt med dig om, at den her sum ønsker du at låne ud, og så finder banken ud af, hvem der er bedst at låne pengene ud til. Bankerne har stadigvæk en rolle i samfundet. Det er stadigvæk dem, der kender det bedste sted at låne ud til. De er gode mellemmænd at have imellem udlåner og låner. De skal stadig være der, men de skal kun have lov at låne de midler ud, som indskyderne ønsker at låne ud. Det er forskellen. Det er vigtigt for samfundet, at pengesystemet det er ærligt, pålideligt og særligt, at det er skærmet fra de velkendte bankkriser, som kan ruinere den almindelige indskyder i banken. Enhver, der opbygger en opsparing, skal også vide sig sikker på, at værdien ikke eroderes af politiske beslutninger eller af statens store finansieringsbehov. Ærlige penge er et vigtigt element i at opbygge et sundt og bæredygtigt samfund, hvor man ikke behøver at sætte sin lid til såkaldte investeringseksperter for at beskytte sig mod inflationens umættelige appetit. Det vil sige, at hvis du lægger penge til side i det her nye system, så er der ikke nogen, der skaber en masse nye penge og skaber inflation, sådan at din opsparing bliver udhulet. Du kan være tryg ved din opsparing. Du kan lægge dem til side og spare op i penge, i stedet for, at du skal ud og investere på aktiemarkederne. Det skaber yderligere volatilitet og bankkriser, når pengesystemet lægges ud til private banker i konkurrence med hinanden om at udvide pengemængden, og hvis det går galt, så bruger man Nationalbanken og skatteydernes penge til at redde banker, der har været uansvarlige med deres udlån. Det her pengesystem, det lægger grund for et fundament, der er sundt og holdbart.
Det er et pengesystem, hvor vi får meget færre bankkriser. Et pengesystem, hvor indskyderne ikke lider tab. Det er et pengesystem, der ikke er brug for statens indblanding i. Det er et pengesystem, der kan hvile i markedet. De eneste penge, der vil blive skabt, det er det, som markedet skaber ved at bruge andre ressourcer til at frembringe pengevaren. Penge er i dag noget, der skabes på en computer med få tastetryk. Og den store magt, den skal man ikke have. Det er vigtigt, at penge følger markedet, ligesom alle mulige andre ting, for at få den størst mulige koordinering og den størst mulige sikkerhed. Den offentlige sektor, den volder store økonomiske problemer for samfundet. Og for at sikre den bedste udnyttelse af vores knappe ressourcer i samfundet, så er det vigtigt at overlade den her del til den frie markedsøkonomi. Den størst mulige effektivisering af denne sektor, det er en privatisering af sektoren. Og dermed en nedlæggelse af alle de ministerier, der hører til. For med privatisering, der skal også være en åben lovgivning, hvor man kun er bundet af den kontrakt, man tegner med sine kunder. Og ellers en normal retsstat. Det siger sig selv, at med de her rimelig store reformer, så vil det være muligt at sænke skatterne. I 2015, der opkrævede det danske skattevæsen 956 milliarder hos den danske skatteyder. Med de reformer, som jeg foreslår i det her regeringsgrundlag, så vil vi kunne give skattelettelser for 916 milliarder. De resterende 40 milliarder, det er det, der går til at opretholde retsvæsen, politi og forsvar som en minimalstatsløsning. Det vil sige, for at finansiere den her lille offentlige sektor til 40 milliarder i stedet for 956, så kan man nøjes med en 4% indkomstskat efter fradrag for personfradrag, som vi kender i dag. Og det er baseret på, at i 2015, der indbragte arbejdsmarkedsbidraget, som er på 8%, altså det dobbelte af de 4, det indbragte 87,2 milliarder, og vi skal kun bruge 40. Så vi skruer bare ned på 4%, og så ser vi bort fra alle de dynamiske effekter. Så vil det selvfølgelig være nogle små opgaver hist og pist, som der måske bliver nødvendigt for staten at løse. Men de her dynamiske effekter vil sørge for, at der er rigelig finansiering til små opgaver og små udvidelser hist og pist. Så er det vigtigt at sige her, at regeringen opfordrer alle borgere til at indgå i det frivillige samarbejde og holde sig inden for loven. For på enhver borgers skulder, der hviler en lille smule af ansvaret for samfundet. Både vores rigdom, vores fredelighed og vores fremtid. Staten slipper grebet nu, og lader civilsamfundet komme til og få plads til at komme med de løsninger, som der er nødvendige i vores fremtid, og for at sikre en rigtig bæredygtig samfund i fremtiden. For at gennemføre den her rimelig vanvittige køreplan, så er det nødvendigt at have 9 ministerier i alt at komme frem til. Det er lidt mindre end de 22, men de 9 ministerier bliver også reduceret til omkring halvdelen, når vi er færdige med planen her. Der er nogle ministre her, som du muligvis ikke har hørt om før. Det er også fordi det her det er jo heller ikke mainstream politisk korrekt. Det her det er liberalismen ført ud i den ægte vare. Vi skal have en pengeminister. Hans opgave det er at afvikle Nationalbanken, likvidere aktiverne på nær guldreserven, og dernæst afvikle det statslige pengesystem. Som overgangsordning så vil guldstandarden blive genindført, og en passende vekselkurs mellem de nuværende papirpenge og guld, det vil blive indført ved lov, sådan at guldreserven dækker pengemængden fuldstændigt. Bankvæsenet står herefter erstatningsansvarlig som hver anden virksomhed, og må ikke uden skriftlig godkendelse videlåne indskydernes penge. Bankerne skal føre 100% reserver for deres indskud. Pengeskabelsen sker herefter kun i det frie marked og i guldminerne, indtil vi finder et system. Markedet driver måske hen til at synes, at bitcoin er bedre end guld. Og så er det fint, så bruger vi bare det i stedet for. Så har vi brug for en anden minister, en privatiseringsminister. Hans rolle det er, at han skal tilvejebringe midler ved salg af offentlige virksomheder, sygehus, børnehaver, plejehjem, vuggestuer, skoler, universiteter, infrastruktur og anden offentlig ejendom. Midlerne for salget vil indgå i en pulje til hurtige skattelettelser.
Så har vi en vigtig post her. Justitsministeren. Han skal opretholde lov og orden og sikre kontraktret og ejendomsret. Justitsministeren skal finde metoder til reduktion af dokumentationsbyrden for at give politiet mulighed for at blive synlige i samfundet igen. Justitsministeren skal derudover fjerne overvågningsmuligheden og sørge for, at man skal forbi en dommer og have en dommerkendelse, før man vil overvåge nogen som helst. Der er ikke noget, der må logges. Der er ikke noget, der må bruges til passiv overvågning af alle danskere. Det skal væk. Vi skal tilbage til at have en stærk mistanke om kriminalitet, før man kan blive overvåget. Det er ikke en retsstat værdigt, at alle bare bliver overvåget. Det er ikke liberalistisk. Justitsministeren han skal fremlægge lovgivning, der kan afløse miljølovene for at bruge markedet til at fastsætte prisen på forurening. Forurening betragtes herefter som et problem, der relateres til ejendomsretten. Så har vi en minister her, der hedder skattelettelsesministeren. Hans rolle er meget vigtig. Han skal finde det sted, hvor skatten den gør mest ondt i dag, og så skal han lette den de steder i den rækkefølge, hvor det hurtigst muligt løfter byrderne fra den almindelige dansker. Og han skal sænke skattetrykket så hurtigt som muligt i den rigtige rækkefølge, så vi så hurtigt som muligt får det private initiativ gjort plads til, at det kan virke. Så har vi brug for en afreguleringsminister. Han skal ud og ophæve statslig og offentlig regulering af den private ejendom, sådan at investeringer hurtigst muligt kan placeres for at opsuge den store arbejdsstyrke, der melder sig. For at skabe så frie rammer som muligt for investeringer, så er det nødvendigt, at man kan bruge sin ejendom fuldstændig som man selv har lyst, under hensyn selvfølgelig til, at man ikke gør skade på andres ejendom. Særligt så er det også vigtigt at få fjernet en masse love, som f.eks. planloven og lejeloven, der gør det svært at bruge sin ejendom under kontrakter i det frie samfund. Så har vi brug for en afkriminaliseringsminister. Han skal stå for afkriminalisering af personlige rusmidler, våbenbesiddelse og andet med særlig fokus på offerløs kriminalitet. Fartkontrol vil stadig blive udført på de offentlige veje, indtil de er solgt til de private. Herefter overgår kontrollen med vejene til den private, som han finder det bedst. Kunderne, der benytter vejen, må derved underlægge sig de regler, som den enkelte vejejer mener er optimal for drift og brug af hans vej, for at gøre kunderne så glade som muligt, under hensyntagen til nærliggende ejendomme med støj og forurening, som man bliver gjort ansvarlig for at betale for. Så har vi en vigtig post her igen. Forsvarsministeren, han skal varetage opgaven af at tage os ud af de krige, vi er med i nu. Den danske hær skal kun bruges på forsvar, og hvis den opholder sig i udlandet, så skal det kun være til fredelige træningsøvelser. Hæren må kun bruges på forsvar af den danske grænse fremover. Ministeren skal også afvikle værnepligten og sørge for at professionalisere vores hær. Så har vi en velgørenhedsminister. Han skal afvikle alle de sociale skatteyderfinansierede ydelser. Herover fremefter så vil det være familie, venner og privat velgørenhed, der skal løfte den vigtige samfundsopgave at yde social hjælp og hjælpe de svage i samfundet. Det er meget vigtigt, at vi får bureaukraterne smidt ud af den offentlige sektor og lade de private komme til for at hjælpe hinanden. For at hjælpe mennesket, det enkelte menneske ud af de problemer, som de har, når de er svage, så kræver det mikroløsninger. Det kræver ikke store, ensrettende, bureaukratiske systemer. Vi har brug for den private iværksætter og ildsjælen i det private til at løse de her problemer med at få de svage gjort lidt stærkere, så de kan indgå i arbejdsdelingen sammen med alle os andre. Det er vigtigt at huske på, at det går ikke bare ud på, at de svage skal have det svært i samfundet. Det er ikke det her. Det er ikke meningen med det. Jeg er sikker på, at danskerne, som de er i dag, er gavmilde og vil gerne hjælpe dem, der reelt er svage. Men samtidig sætter de også stor krav til, at det system, der hjælper de svage, det skal være effektivt og bruge pengene på en god måde. Det mener jeg, det kan man gøre privat, og jeg er sikker på, at danskerne vil donere mange af deres penge til at hjælpe de svage. Dem, der reelt har brug for hjælp, skal nok få hjælp. Så er den sidste post. Det er statsministeren. Hans rolle, det bliver at overse det her arbejde, og når de forskellige ministre de er færdige med deres opgave, for eksempel velgørenhedsminister, afkriminalisering, afregulering, skattelettelse og privatiseringsminister, når de er færdige, så skal de fyres. Deres arbejde, det er til endebragt,
og vi har ikke brug for at aflønne flere offentlige ansatte end højst nødvendigt. Hvis der er nogle små opgaver tilbage, som ikke bliver løst, så vil det falde ind under statsministeren fremover. Og det siger sig selv, at med sådan en liberalistisk festskrift som det her, så vil Nicolai Wammen få sig noget af et chok og indse, at det han kaldte et liberalistisk festskrift, ikke er andet end en ren kopi af et socialdemokratisk regeringsgrundlag. Forestil dig den her verden med en eneste skat på 4% på din indkomst over dit personfradrag. Der er ingen registreringsafgift, ingen topskat, der er ingen ejendomsskat, der er ingen moms, der er ikke nogen afgift på dine pensionsordninger, der er ikke nogen kommuneskat, der er ikke nogen kapitalskat, der er ingen punktafgifter, energiafgifter. Der kan du let forestille dig, at den mængde penge, du får til års, der vil du have rigeligt til at tage vare på dig selv og din familie, og dem, som du kender og bryder dig om og passer på. Der vil også være penge til års til at spare op til din egen alderdom i et pengesystem, du kan stole på. I et pengesystem, der ikke hele tiden mister værdi. I et pengesystem, der ikke er politisk, men som er drevet af markedet. På den måde, så synes jeg, at det her, det er ægte liberalisme. Det er det er for mig, i hvert fald. Tak fordi du lyttede med.